Vi har været nede i Strandparken og set på byggeriet til Museet for Moderne Kunst. Byggeriet er i fuld gang, og da selve byggepladsen er et afspærret område, viser vi nogle billeder. Jørgen Rode Nielsen, du er byggeleder her på pladsen ved Nutidsmuseet. Hvordan går det med byggeriet herude? Det går udmærket. Vi startede 1. januar og ryddede grunden og har nu banket halvdelen af de pæle i jorden, som skal bære museet. Den maskine, der står bagved os her og larmer, hvad er det, den laver? Ja, den banker de lange betonpæle ned i undergrunden. Det er jo sådan, at hele arealet her er opfyldt gammel sandbund, som er blevet inddæmmet. Og for at vi kan få en bæredygtig arealer og undergrund, så skal vi banke pæle. Hvor mange? 8-10 meter ned i underbunden. Hvor mange pæle skal der bankes ned? Cirka 1000 pæle. Hvor lang tid regner I med, det tager? Det tager et par måneder. Nu har vi banket pæle ned, som skal bruges ned i kælderen. Og fortsætter med de pæle, der skal følge kunstaksen, som er det bærende element i museet. Der er også opsat en stor kran herovre. Hvad skal den lave? Kranen hjælper lige så snart, at vi er begyndt at støbe nede i kælderen. Vi har støbt gulv, og vi begynder nu at stille forskalling op til væggene. Og så begynder betonstøbningen der også. Hvornår er det, byggeriet forventes færdigt? Vi forventer det færdigt i sensommeren 95, august-september. Tror du, I overholder planen? Det skal vi gøre.